Mig, Gustav, vi simpelthen lige stod op. Hvorfor, Gustav? Fordi at der er en, der er første dag. Præcis. Lucas Graham, ikke Rasmus. Så vi vil simpelthen gå ned og købe nogle morgenbrød, og så vil vi gå ind og vække ham. Præcis. Og vi skal i den lokale Albert, som man siger. Præcis. Albert butik, ja. Og som sagt, så er det jo BS' første dag, så mig og Gustav, vi har en gave til BS. Det har vi i hvert fald. Mig og Gustav, vi har simpelthen tænkt os at give ham en Segway-tur her i Prag. Det bliver fucking grineren. Vi glæder os til at se, hvad han tyder sig om det, så skal BS køre på de der... Vi håber, han bliver glad. Tillykke med første dagen, BS, hvis du ser med. Nej, selvfølgelig ser du med, BS. BS er første dag. Stiller man sig foran, og så lænder man sig foran, og så bare... Hvorfor er det, du laver det der? Sonic. Det er det fedeste spil nogensinde. Det er der i hvert fald. Så Albert inde i Albert. Han ligner faktisk også lidt BS, ham der. Så er der, så er der altså handlet ind. Men vi mangler jo den vigtigste vare nu. Toiletpapir. I dag er det B.S. fødselsdag. Hurra, hurra. Han sikrer sig en gave for os. Okay, og til. Hvad laver du? Hva? Morgenbrød, B.S. Hvordan føles det at være det nu? It's rocket. B.S. kommer nu ud til folk, mamma. Hvad fuck har du lavet? Bare trækket din et bar, og så faldt det ned, hvordan? Det skal vi betale for det der, jo. Tak, boys. Hvad siger du, B.S.? Vi har lavet morgenmad. Det ser sgu da godt ud. Vi har selv bagt det. Det ser røvhud ud. Jamen, no problem. Nej. Yes, det er godt, det er godt. Prøv, skal vi også lige søge et ordentligt første sang? Vi har det sådan, har vi ikke? Hun skal leve. Hun skal leve. Hun skal leve høj de næste 100 år. Hvad er det, du siger, B.S.? Far har faktisk også fødselsdag i dag. Så du har fødselsdag samtidig som din far? Ja. Hvilke bar skal du så gå ind på, når du skal synge fødselsdagssang? På begge. Loves me better than you, you, you. Albert, hvem er der lige har sendt dig en emoji? Bare en pige. En pige. Hvor er det slut? Det er jo her, vi plejer at gå. BS, han er stået ordentligt op nu, og nu skal vi simpelthen ud i byen og få BS' fødselsdagsgave. Glæder du dig? Rigtig meget, og jeg aner ikke, hvad det er. Det er helt glæder sig. Det er ballonmanden, B.S. Ja, det er ballonmanden. Så er der balloner der. Hvad siger du? For 60 crowns for you. 60 crowns. You only take cash. Så er ballonmanden, yes. God fødselsdag til B.S. Tak for det. Nej. Han tog kun cash, B.S. Ellers havde jeg givet dig en ballon. Men han var godt nok glad for dine balloner. Ja. Det er sgu lækkert at høre. Det er også lige det, jeg ønsker mig faktisk. Hvad skal vi derinde kigge? Et ballon. I tier i herinde. Justin Bieber. Albert. Det her, det er den bedste gave, når man sidder på toilettet. Hvad skal man så lave? Man fisker! Hvis altså, du siger bare til, fordi så køber jeg noget til dig. Ja. Er det sjovt, Bussi? Så er det brillerne. Fuck, hvor er det dårligt, den sang. Er der helt er den så dårlig, den sang, Gustav? Det står på dansk. B.S. Jeg har købt en gave til dig her. I love you. I love you. Det er hjertet af mælkechokolade. Hvad siger du? I love it, bro. I love it. Så er vi hernede, hvad? Hvad siger du? Selfie-manden. Okay. Gå lige over, B.S. Birthday. Can he get a birthday kiss? Nå, ja. Fik du lige, B.S.? B.S., hvad fik du lige? Kikkatten. Du aner ikke, hvad der fucking er i den der. Han gav mig kikkatten. Lige af fødselsdag. Tør du spise den? Skal jeg gøre det? Ja. Hvad nu, så er der proppet noget i den? Røde bukser. Nu er vi sat med her, hvor det sker. Det er her, der gang ind, og der er sygt mange mennesker. Au. Hvad? Drinking... Yeah, we're doing pop too. And tonight we give you like... Hi, Matt, to take risk. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday. Det er så her, der gang ind, mand. Yeah. Dem her filmede også sidst, da det var. Ja. Ja. Nej. Ej, det tror jeg ikke.
Så er der fandme gang i den, han kan kille mig ham der derovre, fordi jeg giver ham penge, mand. De vil bare have min monies. Hvad gjorde han, Albert? Han gik helt amok, mand. Hvad er det, vi skal? Kom nu, gutter, vi finder lige din fødselsdagsgave. Det er lige herinde. Jeg tror, du sagde, det var derinde på pladsen. Det tror jeg også, men men nu er det lige herovre, sikkert. Ja, nu er det jo ret fint. Vi finder den. Hvorfor går det hen? Hvad så? Hvad laver vi her? Hvor fuck er det? Det plejer at være her, mand. Hvorfor er der ikke noget? Piers, du får ikke nogen fødselsdagsgave. Nej, det finder vi noget. Hvor skal vi sige, hvad det var? Piers, vi skal ud og køre på Segway, men det er ikke nogen steder. Jeg har aldrig stået på Segway. Prøv at høre, jeg var lige her sidste år. Lige her. Her var det. God nok. Men, hvad fanden, Gustav, hvad kan vi så gøre? Ja, jeg ved det ikke. Du er den kreative. Vi minder os ind på kendte mennesker. Madsen Tussu. Er det her? Ja. Hvor er det? Excuse me. Do you know where we can render Segways? On the left here? Who is still for it? I think it's closed. But it was open in the morning. Striped and in this. The Michael. The Michael Jackson, baby. Are you Michael Jackson? Jeg bare godt nogle gange blive lidt af, at være sammen. Men jeg skal lige over til ham der. Det er fiskemassage. Hvad siger du? Czech tradition for chicken, pork, lamb. Jamen vi skal lige hurtigt filme til vloggen. Er det okay? And after we, ja. Okay. Det var bare den stream. Drenge, det var jo mig i går, der lavede dagens challenge. Det var det, og det var mig i forgårs. Det var dig i forgårs. Så hvem tror i dag, selvom han har fødselsdag? Ta-da-da-da! Ja, det bliver godt. Og Gustav, hvad tænker du? Hvad skal Piers gøre? Han har jo den her chokolade. Jeg synes lidt, han skal rundt og dele den ud til nogle søde piger måske. Skal han gå? Ej, han kan ikke gå og give min gave ud. Jeg har givet til ham, mand. Ja, vil du have, ja. Fuck ja, yeah, mand. Okay. Over at give Piers chokolade. Han giver dem fandme. Hello, girls. It's you too. Chokolade. You give Piers a birthday kiss. 2, 3, go. Do it. Oh! I love you girls. Kæft nogle dejlige piger. Overgør med nogle andre. Ej, kom nu, gør det nu bare, Piers. For video. For videoen, bare du går over til folk. Du går derover lige nu. Ellers går jeg derover. Du gør det nu. Ja, ja, rolig nu. Hende der den røde jakke. Piers, nu går du fandme i gang. Kom nu bare, Piers. Nu går du kraftedeme over til nogen, Piers. Det er dig, der er dagens channel. Det kan godt være, det var første dag, men du er nødt til at mande dig op og gøre noget. Ham der står til billedet der. Du går over til ham lige nu. Ja, yeah, like. I just wanted to share some love. Piers, har du givet en chokolade, eller hvad? Så spiser jeg. Come eat it. Can you say, BS er lækker? BS er lækker. BS er lækker. BS er lækker. I don't know what that means. Gå lige over, skrubbe. Gå over, skrubbe. Hvad skete der? Hun troede, vi var nogle total creeps. Altså, da du kom, ja. Så gjorde sådan her. Gud, om 4 minutter laver klokken et eller andet mærkeligt herovre. Den ringer for mig. Prøv at kigge, hvor mange mennesker der er. Kommer for at synge fødselsdagssang for mig. Alle folk står og venter. Det er meget spændende. It's a video. You are here for BS. BS have birthday. Yeah. Det er det, jeg har for BS, og han ligner BS. You look like BS. Yeah. Det er lige om lidt, at jeg er et halvt minutter. Kæft, det var sød ham, du over os, Alva. Det er også BS' bror, det her. Det er BS' bror. Ja. Så you look like him. Jeg følte mig også det sidste år, der skete ikke en skid. Det eneste, vi har fået ud af, det er, at vi har mødt to af dine brødre. Hvad kan man sige? Jeg har mange brødre. Der er en til bror. Det var da godt nok. BS, kom. Det er BS' bror. BS er lækker. Ja, han er. Nice. Han svæver ham der. Og han nyder det. Se, de er så søde herovre. Kan vi get in? Nu har vi vlogget, så vi kommer tilbage til dig. kom ind. Hvad siger hun? Tusind tak. Så lidt, mand. Ha' det godt, ha' det godt. Hun fører sig ind i et hemmeligt kammer, hende den søde. You are the sweetest girl we ever met. Sweet food. Ja, sweet food. Hvor er det, vi kommer hen, lille søde dame? Jeg er glad for det, lille. Hun er den sødeste lille dame. Hun har lige ført os herover. Hun har rigtig ført os herinde. Selfie. No. Hun er lidt sur, altså. Det er den mest underligste restaurant, jeg nogensinde har været inde på. Gud, prøv at høre. Jeg lovede hende der dame, at vi kom tilbage, efter vi har vlogget, og nu er vi tilbage. Nu er vi her i stedet for Segway, er det ikke godt? Det spiller sådan noget der. Everybody. Albert, jeg får sådan en skal vi smut? Ja, yeah, we're leaving. We could not get a selfie, so we will leave. Kom, nu smutter vi. Kom. Altså, hvad laver hende dame, der fører sig herinde, mand? Det her, det er simpelthen Prags eneste vlogger. Vi står med vlogger, John.
Are you vlogging or no. just filming? Just filming. Just filming. Men jeg vlogger, og han kender ikke vlogger live, men det gør jeg. Albert Dyrlund. Albert Dyrlund. Præcis, man. Nice. Have a good day. Michael, han får nye venner. Where are you from? Australia? Yeah. I'm making a YouTube video. Oh, cool. Australia. Like Queensland. Nice, man. Yeah. I'm the only YouTuber with hat in Denmark. Nice. But it's nice. Good work, man. Good work. Yeah, same, mate. Vi har fundet en ny, fed restaurant med rigtig fedt. Og jeg er sikker på, at det laver rigtig god kaffe og øl. Gustav, han vil gerne overtage modelbilleder nu, så nu tager vi lige lidt flotte billeder med kameraet. Så har vi lige lavet model, var Gusse? Det har vi i hvert fald, det var cool. Nu skal vi ind på museum, som vi lovede, Birs, du skal have din gave. Det bliver jo røvfedt. Hvad laver du, bro? Hvad laver du, Gustav? Hvad laver han? Gusse? Ja, det skal I ikke gøre det der, det var mærkeligt. Det er selvtillidstest, hvor man lige ser, hvad fuck man tør. Så, nu skal vi ind. Spider-Man. Så går vi ned. Så får vi BS' fødselsdagsgave. Der er Hitler. Hvor kæft, så er der bare voksfigur her. Prøv, det kunne være så sindssygt, hvis man en dag fik en voksfigur. Fuldstændig. Er det Albert Einstein? Ja. Kan I se lige Karl Marx? Ja. Barack Obama. Det er Jim Carrey, dude. Det er Jim Carrey, boy. Hvad? Young Carrey. I'm Young Carrey, yeah. Yeah, I am. Very nice. Det er Twilight. Jackson! Kan se, hvem jeg er? Oh, wise man say. Kræftet med kort, det her. Jamen, er der ikke mere? So you like me? Yeah. Funny? Yeah. Nice. Have a good day. Okay, you was in Denmark there. And my man. Okay. It's chief. Yeah, yeah, I know. Was in an emoji. Was in an emoji. Jeg tror lige, jeg kender ikke dit navn. Du har black. Ja. Yeah. Hair okay. Jeg tror ikke, hun kunne lide mine krøller, åbenbart. Hold kæft, det var et lille museum. Synes, vi har været væk i 2 timer nu, og de der, de spiller stadig. Måske, hvad siger du, Bæs? Skal vi have sådan en? Hvad? Må se? Han står og siger alt muligt til os. Ved du hvad? Hvad laver han? Nej, vi skal ikke. Skal du have den? Yeah, look at this. Bess, hvad laver han? Jeg ved ikke. Bess, he has birthday today. Ah, det er bare Bosnia, så er der jo. Bosnia. Ja, kiss him. Kiss him. Kom, vi smutter. Han tager Gustav. Take him. Take him. We don't want him. Ja, yeah, take him. Slap du væk fra ham? Ja, det gjorde jeg. Hvad fuck er det, du har købt af ham, mand? Hvad fuck er det her? Albert er gået ind og sove. Skal vi fucking prægne ham? Ej, typen er der smør, det er altså ulækkert. I hovedet på ham. Smør, mælkesnit. Hvor er der mælkesnit? Hvad har I gjort ved den? Jeg har ikke gjort noget ved den. Ej, fy for satan, det er altså. Det er simpelthen blevet morgen og en ny dag, og vi skal til at hjem. Vi har haft det alt for nice, har vi ikke skrugt? Jamen, ohøj. Det har vi. Og du havde en god fødselsdag, ikke, Piers? Det er fødselsdag. Men vi håber virkelig, I har kunne lide de her vlogs her i Prag. Vi har i hvert fald nydt det, og håber, I har synes, det har været sjovt. Kør døgner. Tak fordi I så med. Husk at smide et like. Vi ses. Hej. Ses.